Hvad er klokken? Jeg skal hjem om 4. Ja. Min hest kan bare lige have noget. Det er min også. Nej, min hest. Hallo. Har du bare givet den alt det der? Nej. Jo. Se her, Black Beauty. Jeg kan ikke få lidt salat. Min hest. Jeg giver også noget til hende. Så. Ham. Er den ikke bare flot? Så køber jeg gamasje til ham i den der farve, der som du har på. Den her farve. Og så passer det godt til den her hest. Og hende her, hun... Det er hende her hest. Og det er den her farve. Det her, det er et brød. Ah. Nej, han skal ikke spise det. Men han skal ligesom ikke dø. Så tager vi olie med på mandag. Hvor han har noget langt hår, der skal til at klippes igen. Jeg tror, jeg går og klippe hans hår. Han har også en saks til det. Han har også en saks til det. Skal vi gøre det? Hvad? Skal vi